Yes, og jeg vil gerne til højre næste gang det kan lade sig gøre. Yes. Jeg vil gerne til højre. Vi standser lige her. Ja, vi skal til højre. Højre sving for busser. Ja. Det er helt rigtigt læst. Tavlen er rigtig læst. Men vi bliver lige nødt til at lige bakke lidt tilbage. Så har jeg noget, jeg skal forklare. Der er frit bagude, vi har kontrolleret. Og standser der. Ja, ganske rigtigt, så er højre sving forbudt. Men hvornår gælder tavlen? Den gælder vel... Gælder den før eller efter tavlen? Ja, så er det efter. Ja. Så det her, der er det rigtigt nok, man må gerne, her der er det forbudt. Lige præcis. Og det er fordi, der var ensrettet den lille strækning med økrydset derovre. Ja. Så det er efter tavlen, den gælder. Det er ligesom med hastighedstavler. Det er efter tavlen. Okay. Så det er faktisk tilladt. Så det er rent synsbedrag. Vi må gerne køre ind her. Ja. Okay. Ja. Så vi blinker bare til højre og kører ind. Ja, tak.